selv, at han er en elefant. Og det var altså gaver fra det thailandske kongehus til det danske kongehus. Grave blev givet til dronning Margrethe, og Tonsang blev givet til prins Henrik, og så har vi så Dorine, den tredje, hun er blevet givet til det danske folk, det er jo altså også andre, og hun er også trækning, og vi håber meget, at der kommer en unge ud af det til en gang til efteråret. Og så bliver der endnu mere gang i anlægget, for de unger, de holder jo altså gang i både de voksne og også verden omkring sig. Vi ved ikke, hvilken køn den unge har, men vi ved, det er helt sikkert, det er altså ham her, det er en anden unge. Og Khao Sok betyder bjerget, og det er også navnet på et naturreservat i Thailand. Og han er faktisk for nylig kommet ud